Hej gutter, i dag der vil jeg vise jer et lille replay. Jeg har spillet en faktisk meget sjov kamp. Nu skal vi lige se om jeg kan finde den her. Det var lige lidt uprofessionelt. Hvad fanden, hvor har jeg lagt den hen? Nå, jeg burde kunne finde den her. Ikke den. Den der, sådan. Det her, det kommer jeg nok til at kolde ud, hvis det tager for lang tid. Okay, så lad os begynde her. Heroppe har I ham her, der hedder Nightmare. Det er så mig, der er hernede. Ja, jeg spiller i en meget lav division her, men det her, det var bare lige, jeg vil bare lige vise det her som et eksempel. Nu speeder jeg lige det her op, fordi at det synes jeg ikke, det er ikke så vigtigt. Det er bare lige det første. Jeg starter med en Forge Fast Expand her. Det er jo relativt normalt for Protoss. Selvfølgelig ikke altid mod en Terran, vel. Det er som regel det bedste mod en Zerg, men jeg er lidt noob, så jeg må gøre, hvad jeg kan, ikke også? For simpelthen at kunne beskytte mig selv. Så jeg bygger en Forge Fast Expand. I kan se heroppe, han går umiddelbart, jeg spottede det her refinery, så han går umiddelbart efter mech, men det virker som om, da han ser min Forge Fast Expand hernede, så kommer han virkelig i gang med produktionen. Han får rigtig mange barracks ud. Han laver en reactor i stedet for. Ja, I kan se, at han kommer fuldstændig i gang. 3 reactors, ikke også? Så han skal bare have mange marines ud. Hernede, jeg har ikke rigtig bygget så meget. Jeg er i gang med en cybernetic core lige nu. Og I kan se, at han har allerede ret meget, ikke også? Jeg går videre til en robotic facility, undskyld. Så jeg går faktisk også videre til en robotic bay bagefter. Han rykker ned nu. Jeg spotter det med min probe der. Så slår vi den lige lidt her. Jeg går ind og beskytter mig selv. Det er ikke særlig godt det her. Jeg er rigtig uheldig her. Det er virkelig ikke godt spillet på min side. Jeg mister en stalker der, fordi jeg ikke lige ser, hvad jeg laver. Jeg mister også en til, og jeg kan jo se, at jeg er færdig her, ikke også? Der er ikke noget, jeg kan gøre. Det eneste, jeg kan få ud lige nu, det er en Mortimer, så den skal jeg bare have ud med det samme. Min stalker, den når lige præcis overleve herhen, men jeg ved ikke, hvor lang tid den overlever endnu. Jeg får min probes herop, jeg må lade ham smadre det dernede, men han går selvfølgelig herop, for at smadre mine sidste units af det. Jeg får heldigvis en Immortal i sidste øjeblik her, lige når de kommer. Så jeg bruger mine arbejdere til at tage alt det her, og I kan se, det er rigtig meget. Det er kun held det her, at jeg vinder den her. Altså den her kamp her, fordi at, som I kan se, det der, alle odds var imod mig. Han havde jo hundredvis med marines, men han kommer allerede med et helt rack til heroppe. Som I kan se, der er faktisk et helt rack præcis. Og jeg har jo ingenting hernede, jeg har ikke engang et tårn mere. Men til gengæld, der er jeg i gang med Colossus. En fejl jeg laver. Jeg får ikke extended thermal lands ud. Og jeg har ikke nogen rykkers heroppe, den brugte jeg også til at angribe med. De er så hernede. Jeg burde egentlig få dem op i basen igen. Men hvis min Immortal heroppe, der er jo ikke så meget jeg kan gøre, fordi at en Immortal den skader ikke meget. Den er virkelig ikke god mod marines. Så jeg skal bare have den her ud. Jeg skal simpelthen nå det, inden de kommer. Han kommer allerede op igen. Jeg står her med 2 pylons. Det skulle jeg ikke engang have gjort. Det er bare at smide penge væk. For jeg kan jo ikke rigtig godt, når du kan se sådan en, den skal bruge 3 skud på en marine, og det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget, når der er så mange af dem. De er jo one-shotter den jo. Og det jeg ikke forstår her, det er at han ikke vender sig om. Han går direkte efter Morten, og så er han så heldig at han ikke fokuser min Colossus lige her. Så den kan jeg bare løbe rundt og kite med. Men det er faktisk ikke Colossusen, der dræber dem her. Det er faktisk mine workers, fordi de løber bare lige i bagenden på dem. Og man skulle faktisk ikke tro det, men workers de skader faktisk okay meget mod marines. I kan se, de går rundt, de tager alle de der marines der. Og så min Colossus, den tager lige det sidste her. Så han er i gang igen. Han har stadigvæk masser. Jeg er selvfølgelig også i gang heroppe. Jeg har fået en til Colossus ud. Jeg forstår ikke, jeg er supply-blocket her, og jeg laver ikke en skid. Jeg får ikke en tredje Colossus ud. Og det er rigtig ringe af mig. Selvfølgelig er det er dårligt spillet. Det hele er faktisk dårligt spillet af mig. Jeg skulle have tjekket, at han ikke kom med det her. Nå. Men I kan se igen. Han kommer en gang til med de her waves her. Eller marines. Og den her gang, jeg ved ikke, der har han mindre chance selvfølgelig, ikke også? Men I kan se, at han er allerede i gang igen. Og han bliver bare ved med at komme jo. Men selvfølgelig, jeg kan godt, I kan se, at mine mineraler, de er skyhøje. Jeg kunne godt få flere Colossus ud, eller extended thermal lands.
Ja, men så lever han selvfølgelig. Og det er jo sådan, på en eller anden måde, det kan jeg da godt se, hvis jeg var ham, så ville jeg spille videre, fordi at jeg kan da se for mig selv, jeg vil aldrig nogensinde have livet den der, for han har på ingen måde tabt. Jo, måske lidt, fordi han ikke har nogen expansion, det har jeg. Selvfølgelig er jeg ved at miste den, men jeg har stadigvæk expansion, og jeg har stadigvæk en masse workers, jeg har god økonomi. Jeg har 2 robotic facility og en robotic bay, og jeg har rigtig, rigtig god økonomi. Han er i bund i mineraler. Men han burde måske have gået efter noget flyvende i stedet for. Så, men det var ligesom bare et eksempel på, at man skal ikke give op alt for tidligt. Fordi at det kan nogle gange være lidt dårligt. Selvfølgelig vil jeg heller ikke have, at man bliver for længe. Det er godt nok også irriterende, for det har jeg godt nok prøvet mange gange. Hvor du vinder en kamp, og du bare bliver ved med at sidde og spille, fordi han gemmer sin expansion herude i hjørnet eller sådan noget. Og det kan også godt være irriterende, men bare lige en anden gang. Tjek det lige ekstra gang, inden du lever. Jeg har også set et spil med Idra, hvis I kender ham. Han spiller for EG. Han er en rigtig god spiller, Søg. Han havde hele banen, men jeg ved ikke, han har simpelthen ikke set, hvad det er, han havde. Så han lige var bare et vundet spil, fuldstændig vundet. Og det var også bare sådan en chok for alle sammen. Det var der ingen, der forstod. Så ja, men det var egentlig, jeg havde for jer til i dag. Så vi ses næste gang.